Hej YouTube, i dag vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man installerer Skype. Men det første, så skal det i hvert fald, så går I ind på SKUBD. Hvis I ikke ved, hvordan man staver til det, så det er så som I kan se det. SKUBD. Det kan I se der. Så går I ind på dette. Så jeg synes i hvert fald ikke, at I skal få det her uden jeres forældres tilladelse. Gør Skype til en del af dit hverdag. Så hent Skype til Windows for Skype til. Ja, I trykker på den, hvis I har Windows og alt andet. Og så imens den downloader, så går I ind på den her tilmelde oprette en konto, står der så vender I ind til den her, så bliver I ja, det der, det er jeres navn, men igen, fødselsdato, by skal I ikke skrive, dansk, og den der skal I ikke skrive, synes jeg i hvert fald ikke, så for eksempel, jeg synes i hvert fald, at I skal bruge den. Så, ja, den her. Så står der Skype-navn, så skal I vælge adgangskode. Og det er så sådan, I får Skype. Og når I har Skype, så ser det sådan her ud. Bare ikke med det der. Så har I kun den her. Så hvis jeg også. Hej, i dag der vil jeg gerne vise jer, hvordan I installerer Skype. Jeg siger bare person. Bare sådan jeg ved det. Så hej, i dag der vil jeg gerne vise jer, hvordan I installerer Skype. Og så trykker I for eksempel på så er der den her, som I må kalde det. I må også godt bare lade mig stå. Og jeg har tændt lige min anden computer. I hvert fald hvis I vil have andre. Hvis det også er på Skype, kan I tale sammen gratis. Så alle, så skal I bare skrive der, for eksempel, jeg kender ikke men jeg ved i hvert fald, han er på. Ikke på det. Og så trykker I der og tilføj. Og så sender I bare, det gør jeg ikke, for jeg kender. Men jeg kender den her. Ham der kender. Ham der kender mig. Den kender. Faktisk ikke. Jeg har faktisk prøvet at slette ham en gang, men det var alt for denne gang. Tak fordi I benyttede dette.